Er du fri i banen, Carsten? Prøv lige at gå ud og kigge. Det er løgn. Fuck det, man. Jeg kunne ikke gøre. Er det rigtigt? Jeg kunne ikke. Det er også rigtigt. Vi skal være ved standarden om 10. Så er vi selv en havn her på en færgetur. Og gæt, hvor vi skal hen af. Det er nemlig mega rigtigt. Godt gættet. Vi er på vej til hende her. Hvad synes du det, Carsten? Ja, det bliver fedt. Den, der gætter, hvornår, hvornår hun er lavet, vinder en breezer. Valgfri breezer. Have no place to go. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Yes, I'm going. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Yes, I'm going. Kender du det, der var før, de bare græder, Carsten? Og du bliver gift til det. Papi. Kom du, papi. Oi, oi, please, kom du, Brazil. Gæt, hvilken kendis, vi sidder med her. Vind en breezer. Hvad er det, Gilmers tegn? Hvad så? Hvad foregår der her? Jeg gør mig til vabepladsen på. Hvorfor? Fordi jeg har fået en fucking vabe. Nå, godt ord igen. Godt år igen, ikke? Ja. Din fod er også, helt gul. Jeg tror, du skal lade være med at stramme de der sandaler så meget. Det er for at undgå vabler. Ja. Det var det for i dag. Tak for, I kiggede med. Like og del. Vind en breezer, hvis I kan gætte, hvor meget vabelplads der går, så han bruger på 12 dage. Vi starter fra i dag. Det første er med. Bare så ved det.